Hej, og tak fordi du kiggede forbi. Jeg vil i denne video vise dig, hvor nemt det er at bruge vores løbeprogrammer sammen med dit Garmin GPS-ur. Vi har brugt rigtig lang tid på at udvikle vores systemer, og vi har brugt tid på at lave det så enkelt at bruge som muligt. Så det eneste du skal tænke på, det er at løbe, så skal vi nok sørge for at få løbeprogrammet ud i dit Garmin-ur. Men lad os prøve at kigge på, hvordan du finder dit løbeprogram. Når du logger på systemet, vil du hernede i menuen have et punkt, der hedder Mit løbeprogram. Klikker du på det, får du indlæst dit løbeprogram, som automatisk starter op i den aktuelle uge. Når du skal overføre løbeprogrammet til uret, går du ned og trykker på knappen hernede, Send til dit Garmin-ur. Så vil overførelsen til dit ur starte, og der vil gå et par sekunder, og så er din træningsuge over i uret, og du er klar til at træne. Så lad os tage et kig på, hvordan vi så finder træningsugen over i uret. Over i Garmin-uret skal du ind i menuerne for at finde din træningsuge. Du går ned og vælger træning, og en gang mere ned, og vælger træning igen. Så vælger du brugerdefineret, og nu er du faktisk fremme ved uge 4, med de 4 dage, der er i denne uge. Du går ned og vælger dag 2, som er torsdags træningsturen, og siger start træning. Nu er du klar til at tage løbetøjet på, og når du har fået snøret skoene, kan du trykke på startknappen, og træningen starter. Du får en lille pop-up, der fortæller, hvad første trin er, almindelig tempo, 4.46 til 4.36. Holder du dig ikke inden for dette tempo, vil uret komme med en lille advarsel i form af et bip, og der vil stå i displayet, at du skal sætte farten op eller sætte farten ned. Og det er præcis den type advarsel, du får igennem hele træningen, så du bliver guidet igennem træningen.